Hej, jeg har om selvbiografien Lars Lassen. Til at starte med, så vil jeg gerne fortælle, hvad en biografi det er. Der er der nogle billeder i biografien Lars Lassen, hvor man ser et barndomsbillede af ham, og så senere hans familie, og så hans gård, og så hvor han træner sammen med Messi og Mourinho, og så FC Barcelona. Og så hans livsbeskrivelse, der er sagt, at han er fattig som barn, hvor han så senere hen bliver fodboldspiller, og så bliver så derefter meget rig. Og se i nogle interviews på side 141 linje 5, der er taget et eksempel, hvor han skal give hans kone en fødselsdagsgave, hvor han så siger ingenting, hun har Zlatan, hvor der er så en interviewer, der har spurgt ham om det. Og så hans rollelister, altså hvem der har hjulpet ham med bogen. Det er for eksempel Ronaldo og Messi og Wayne Rooney, og så trænerne og nogle fodboldlegender. Og så biografien den handler om Zlatan Ibrahimovic, hvor hans arbejde det går ud på at spille fodbold, og så tjener han så masser af penge på det. Og så er så sagt, at det er en selvbiografi, fordi at der er en hjælper. Men historien den er så fortalt videre til en, der hedder David Lagercrantz, som der så har skrevet bogen efterfølgende. Så biografien den er skrevet i 2012, hvor han endte sin karriere i bogen ved AC Milan, men lige nu der spiller han for PSG, som der er Paris Saint-Germain. Og så referatet og tekstens opbygning, det er, der er så skrevet af selvbiografien Lars Lassen, handler om en svensk fodboldspiller, der fortæller om sit liv fra dengang han var fattig, til han bliver en fodboldstjerne. Dengang han var lille, blev han opdraget ved at blive slået med grydeskær af sin mor, imens hans far var en alkoholiker. Så han måtte passe sig selv, og så sine søskende skulle også passe sig selv. Men dengang han var 12 år, så var han altid ude og lave ballade, stjæle cykler, og så stjæle fra butikker, og så kaste sten på ruder og så videre. Så nogle kriminelle ting. Men Zlatan han havde også et talent i sig, som der så var fodbold. Så hvor han så blev ved med at spille i sin gård med sine venner, hvor han altid lavede forskellige fodboldtricks og vilde mål. Og så derefter så vil han så starte til fodbold, hvor han så startede i Malmøs fodboldklub, hvor han så senere kom op på førsteholdet. Og så gav man sig der så op til at blive professionel fodboldspiller, på grund af Malmøs træner sagde, at han skulle op, fordi han var alt for god til de der, så der bare var middelmådige. Og så efter han blev professionel fodboldspiller i Malmø og scorede mål, så gik han så ud, eller så gik hans karriere derudad, hvor han så blev professionel fodboldspiller for Ajax, og derefter Juventus, Inter, Barcelona og AC Milan. Og så lige nu der spiller han for PSG. Og så har jeg en kronologisk liste, som der så siger, hvornår han spillede i Malmø, og hvor mange kampe han har scoret, og hvor mange mål. Så derefter hans rigtig professionelle karriere, eller fodboldklub, der startede han så i Ajax, Amsterdam, hvor han så spillede 74 kampe og scorede 35 mål. Så derefter så kom han så til Juventus og Inter og FC Barcelona. Men så der i FC Barcelona så var han meget upopulær på grund af træneren. Han kunne lide Zlatan. Så han kom videre på lån til AC Milan, hvor han så blev købt derefter til AC Milan. Og så kom han så til Paris Saint-Germain derefter. Ellers så har han spillet for landsholdet i U21, og så derefter så kom han så på det rigtige landshold, Sverige, hvor han så har scoret tonsvis af kasser. Og så vil jeg gerne fortælle lidt om Zlatans sjæl. Det vil jeg sige, at han er meget kynisk hård,
og gøre hvad han vil. For eksempel på side 53, linje 7, der kører han i sin Porsche, hvor han har fået at vide af Barcelonas træner, at han ikke må køre i sådan nogle biler, at det kun skal være deres sponsor. Og så siger han hvad han vil. Det har altså sagt, at på side 223, linje 28-23, der siger han for eksempel, at der er han oppe at diskutere med sin agent, hvor agenten han så siger, skriv af helvede til. Så sagde han så, go fuck yourself. Og så sagde han så derefter følgende, fuck you, jeg er væk herfra. Og så snakkede de så om et skifte til Juventus fra Ajax, fordi han slet ikke kunne lide klubben Ajax. Og så har jeg så sagt, at han er meget flabet på side 249, linje 5, hvor Helene spørger, hvorfor har du et billede af dine fødder midt på gangen? Så siger han så derefter følgende, fordi at det er dem, der har købt huset. Og det hensyder sig til, at han er fodboldspiller. Og så er hans ben lige meget værdig. Og så har jeg så spurgt mig selv, hvad er spændende, interessant, chokerende, det sjove. Der har jeg så sagt, at det spændende, det er fodbolden, fordi jeg er meget fodboldinteresseret. Og så hans personlige liv, det var dårlig opdragelse på grund af grydeskærende, og faren drak, og moren lavede ikke andet end at arbejde. Så han var meget sammen med sine søskende. Så har jeg sagt, at han er meget flabet. Sådan at gøre, hvad det passer ham, fordi han hele tiden stjæler og provokerer de små børn og forældrene og sådan noget. Og så det interessante, det er nok fodbolden, ligesom det spændende. Og så hvordan fodboldklubberne de var. Fordi at fodboldklubberne de snyder meget med fodboldspillerne, fordi at de ikke vil give så høj løn til Zlatan Ibrahimovic, så han får en agent til at hjælpe sig, i stedet for ham selv. Og så hvilke mål han har lavet. Der siger han meget om i sin bog, at de der drømmemål, der han laver, det var også vigtige mål. For eksempel en halemål og saksespark, og så skud langt udefra. Det er meget spændende. Og så det chokerende, det var, at Juventus, de snød med pointene, og så har de så hyret nogle dommere, så de har fået deres point trykket fra, og så pludselig er de røget ned i Serie B. Det er anhold for Italien. Altså klubberne. Og så har jeg så sagt, at hans agent, han er meget et svin. Og så, jeg troede agenter, de var meget flinke og sådan noget, men det er sådan noget, Zlatan han har valgt selv. Så der er nogle agenter, der er flinke, men jeg er bare meget chokeret over hans agent. Og så ensomheden, det er, at han var meget ensom i Amsterdam, fordi at der var ingen fodboldspillere, der gad at snakke med ham, fordi han var sådan en hård negl. Der var kun lige én person, og det var Maxwell, hans kammerat, som der også er fodboldspiller. Og så er Pep Guardiola, han er den største duks. Og så det sjove, det er hans citater. For eksempel det der med at han har Zlatan, eller at hun har Zlatan som gave. Så hun har ikke nogen gave. Og så hvad han gør på åben skærm. Det er for eksempel, jeg så lidt interview her med Zlatan, hvor han så holder sit barn i hånden, hvor der så kommer sådan en mand i jakkesæt, og så sådan kommer til at skubbe til barnet, hvor Zlatan han så skubber til ham der med jakkesæt efterfølgende, så han rører fuldstændig af HC. Og så hvordan passer overskriften til biografiens indhold? Der er sagt, at den er utrolig dækkende, at den kun beskriver Zlatan. Og så selvfølgelig titlen, den hedder Jeg er Zlatan. Så den passer utrolig godt. Og så sproget, der er sagt, at det er et talesprog. At det er meget positivt for mig, fordi at hvis det ikke er sådan et talesprog, hvis der ikke er bandord i og sådan noget, så har jeg svært ved at følge med. Og så bliver det så bare i en lang køre, og så bliver det bare kedeligt.
Og så analyse af tekstens indhold. Der har jeg sagt, at de vigtige problemer, at han tilpasser sig til sidst på grund af sin agent. Og så problemerne, det var nok trænerne, og så spillerne, og så forældrene. Men det er spillernes forældre, dengang han var barn. Hvor forældrene de så sagde, at nu gør han det igen. De der tricks der, og det må han ikke og sådan noget. Og så han skal spille bolden i stedet for at være EU. Og så det tog han så meget tungt. Og så har jeg så valgt et valg at blive fodboldspiller i stedet for kriminel. Og så det har jeg så sagt, at det er et godt valg, fordi at det er som regel altid bedre at være fodboldspiller end kriminel. Og så han var ikke alene om valget. Der har jeg sagt, at, eller det står i bogen, at agenten og træneren hjalp ham meget med at komme videre, fordi at familien de ikke var der for ham. Det var heller ikke faren, han var der heller ikke for, eller for ham. Og så valget blev taget som ung, fordi at han var et talent i fodbold, så han blev nødt til at tage valget hurtigst muligt. Og så valget for Zlatans liv, det blev meget enormt, fordi at han er jo verdenskendt nu, og alle som de kender ham. Fordi at han er en fantastisk fodboldspiller, og har lavet nogle geniale mål. Og så hans citater, og det der han gør, ud over at spille fodbold. Og så har jeg sagt, at jeg havde taget det samme valg, fordi at det er altid bedre at være fodboldspiller end kriminel. Og så tjene rigtig mange penge, plus at du kan spille fodbold. Det er enhver drengerøvs drøm. Og så er biografien subjektiv eller objektiv. Der har jeg sagt, at den er subjektiv, fordi at det er rigtigt det der er sket. Ja, den springer vi lige over. Og så kommunikationssammenhæng. Der har jeg sagt, at afsenderen det er David Lærnkrantz. Og så at udgiveren det er Rosendal. Og så dem der har reklameret med dem, som der også har læst dem, som der også står på Zlatans bog, det er for eksempel det er Politikken, og så er det Sportsbladet. Og så budskabet, det er viden om Zlatans liv, og så tjene penge selvfølgelig på bogen. Men også ændre andre folks liv på syn på fodbold og kriminalitet. Og så modtageren og målgruppe, der har sagt, at det er sportsidioter, som der virkelig går op i fodbold, og som virkelig godt kan lide Zlatan Ibrahimovic. Og så har jeg sagt, at det er krimifolk, der godt kan lide fodbold, og så nogen, der kan lide action og hårde ord, fordi at der er virkelig mange bandord i den her bog her. Så, og så perspektivering, der har sagt, at bogen har ændret andres syn på fodbold. Det er i henhold til trænerne og agenterne, fordi agenter de kan godt snyde, og trænerne de kan godt være nogle virkelig røvhuller, hvor de så kan ignorere for eksempel Zlatan Ibrahimovic. Der var han var i Barcelona, der blev han meget ignoreret af træneren, og så fik aldrig noget ros. Han fik kun ris. Og så blev han så skiftet ud på bænken og sådan noget, så det er helt værdigt. Og så for mig, der har bogen ændret mit syn på Zlatan Ibrahimovic og trænerne og fodboldens verden og hvilke mål han har lavet. Og så er det også den tredje bog, jeg læser i mit liv. Så yes. Det var jeres Zlatan selvbiografi. Og jeg håber vi ses igen.